Velkommen til en særudgave af Autonews. Som lovet er vi taget til Autopartsmessen i Ballerup Super Arena. Vi har været lidt omkring, talt med lidt gæster og udstillere. Her er en lille stemningsfilm krydret med informationer om de seneste produktlanceringer. Det er vigtigt for os at få sat vores leverandører og vores kunder sammen. Og det kan være lidt svært i hverdagen at få den connection. Og derfor startede vi sidste år en messe, som vi kalder Automessen, hvor vi startede i Horsens og fik vores leverandører til at stille op og få vores kunder, sådan at de kan møde hinanden, snakke tekniske ting, snakke faglige ting. Det giver både noget til leverandørerne, og det giver noget til kunderne, altså værkstederne og mekanikerne. Den succes, vi havde sidste år i Horsens, den skulle vi have herover. Der er cirka 90 udstillere fra nær og fjern. Der er jo vores udlandske leverandører, som kommer via CSC, og så er der nogle servicefunktioner også med. Ja, målsætningen er jo at, holde vores kunder, værkstederne, opdateret om nyeste viden. Og det sker blandt andet via de kundearrangementer, som sker over hele landet hele året. Men så sandelig også på sådan en messe her, hvor vores værksteder kan få lov til at møde producenten og stå og diskutere nogle ting, som de har oplevet ved produkter, og nogle ting, som kunne gøres bedre. Så jeg tror, både leverandører og kunder får noget med hjem efter sådan en aften. Selvfølgelig bliver der også handlet. Selvfølgelig er vi også for at kan lave en god handel. Og der er selvfølgelig lavet mange skarpe tilbud til sådan noget her. Det siger sig selv, at når man er på messe, så skal der også handles. Det er indehaver af værksteder, det er værkfører, det er mekanikere, og ja, fra værksteder rundt omkring, hovedsageligt fra Sjælland, Lolland Falster, og så kommer der nogle enkelte fra det fynske og jyske. Der er jo, de ved jo alle sammen, at vi holder messe, så de vil også lige over at se nogle af de nyeste tiltag, som der er på messen. Det var kanon. Der har været stor interesse for dem, der har besøgt os. Stor interesse for produkterne, og langt de fleste af dem, vi har snakket med, har haft en indgangsvinkel, da de kommer til standen frem for ligesom at skulle skabe en indgangsvinkel. Så meget imponerende. Meget imponerende. Jamen helt klart følge op på kunderne. Der er jo selvfølgelig altid en masse spørgsmål, og det er der rig mulighed for på sådan en messedag her. Man kommer lidt mere ind i dybden, og man får selvfølgelig også socialiseret lidt med sine kunder. Så helt klart en fordel. Folk er så glade og venlige og gider at høre på, hvad man siger. Og så er der gratis mad og solvand, og det tæller nok også en hel del. Jeg er her jo, fordi at Autopart, som holder den her messe, er vores største kundegruppe. Og det vil sige, at jeg vil gerne være med til at markere den festlige lejlighed, som det egentlig er, når der holdes en messe af det her format. Hvor man kan sige, at her får både CSC, men også Autoparts mulighed for at vise, hvad de egentlig kan i relation til de mange kvalitetsleverandører, vi arbejder sammen med. Jeg vil sige, at det væsentligste er jo, at vi er her med en hel del af vores leverandører her. Men derudover er vi her også med vores eget CSC-katalog, online autodele, hvor vi har jo en større katalogafdeling, der sidder hele tiden og får lagt nye emner ind i kataloget. Det helt unikke er, at det egentlig fortæller, hvor delene er sat ind i for eksempel motoren. Det nyeste er vores motorstyringskatalog, hvor man egentlig kan se de enkelte komponenter placeret på motoren, og hvor man så kan gå ind og klikke på de enkelte elementer eller de enkelte tegninger, og dermed automatisk bestille det. Jeg tror, det vi tager mest hjem for os, det er, at vi er kommet ud med en viden ud i det næste led, kan man sige. Vi kører meget direkte i dækbranchen, og vi er grossister til mekanikerledet, og der har vi fået en god følelse af, hvad mangler man har fået noget videre om mekanikerledet, og hvad kan vi tilbyde dem derude også. Det er alle de gode informationer, man får hos de forskellige producenter. Hvad er det bedste værd? Ja, det er måske den sidste med lidt dieseladditiv og sådan noget til min egen bil. En hel masse ny viden rundt omkring det ene og det andet. Og sjove ting, man har ikke vidst, som egentlig fandtes. Ja. Grunden til, at vi er her, det er jo fordi, at vi arbejder sammen med Autopartner omkring efteruddannelse. Vi tilbyder generelt efteruddannelse til autobranchen bredt, da vi kigger på branchen
to vinkler, både frie værksteder og mærkeværksteder. Det vi repræsenterer her i dag, det er vores største afdeling, det er uddannelse til de frie værksteder. Branchen har meget behov for efteruddannelse, og det er blevet meget naturligt, at i de senere år af mekanikere og svende, som vi arbejder med, at de selv efterspørger efteruddannelsen. Der er stadigvæk en del værksteder rundt omkring, som ikke kommer i berøring med efteruddannelse, men det er færre, end det var for 5-8 år siden. Du får nogle bedre kompetencer, som værkstedet kan bruge. Altså, det med at være dygtig rent fagligt, det er noget, som værkstedet har behov for. Altså, og der snakker vi kompetencer i fejlfinding på elektriske systemer. De her elektriske systemer, de er jo noget, som er alle steder i en moderne bil i dag. Bilen er jo fyldt med elektroniske styrebokse og forbindelser, som påvirker hinanden. Og det betyder, at den moderne mekaniker, han skal kunne se sammenhængen, mere komplekse sammenhænge, end han for eksempel kunne tidligere. Som de er meget afhængige af det, og du står med bedre muligheder, end hvis du ikke tager noget. Vi har indgået fra 1. september i år en aftale med Autoparts om at sælge maskiner fortrinsvis til dækbranchen. Mondolfo repræsenterer jo fortrinsvis maskiner til dækbranchen. Det gælder så både afbalanceringsmaskiner og dækmaskiner og lifte. Det er sådan set fortrinsvis det. Så har de også forskellige andre ting, som hører til dækbranchen, så noget som dundkraft og hjulvask og hvad det ellers hører sig til. Tendensen er jo nok, at folk bliver mere og mere kredsende, og biler bliver mere og mere følsomme. Og det stiller jo nogle utrolig store krav til de maskiner, vi sælger, og til det udstyr, som de spænder hjulet op med. Så man kan sige, at det er blevet lidt nemmere at sælge nogle maskiner med et godt program i, altså med fladskærm og ting og sager. Også ligesom fordi, at kunden, når han kommer ind på værkstedet, kan se, at de har noget udstyr. Fordi hvis kunden kommer i en stor, flot, dyr bil med nogle store 18 eller 20 tommer hjul på, så vil han også gerne se, at ham, som skal varetage reparationen og afbalancering og hvad det ellers er på hans bil, at de har noget ordentligt udstyr at gøre det med. Jamen, jeg kan kun sige, kom til Ballerup og komme ind og se vores messe, komme og møde alle vores leverandører, vores konceptfolk og alle de muligheder, der er her. Og der er mulighed for, hvis man skal investere og gøre en god handel og så videre. Så der er rigtig gode muligheder for at komme ind. Man skal jo huske, at der er 115% afskrivningsregler i år på investeringer, så den kan nås endnu. Til sidst skal vi fortælle, at årets bil i Danmark er kåret. Vinderen blev Skoda Octavia. Vi har mere om bilen i næste uges udgave. Vi ses i næste uge.